Okay, jeg er ude på efterskolen lige nu. Det er fucking creepy. Klokken, jeg ved ikke hvad. Den er virkelig mange om natten. Og der er bare lyd overalt lige nu. Så lyser jeg på toilettet, det fucker. Det plejer det ikke gøre. Så sætter den her. Så ser vi, hvad der sker. What the fuck? Fuck skete det der? Hvad skete det der? Fuck. Jeg vågnede lige med et chok, mand. Fuck hvor creepy. Fucking. Alt mit tøj og sådan noget, det fløj ned overalt. Alting det er helt knippet herinde. Nå. Jeg skal nok give en video, hvis man skal. Ses.